Hej jomfru, velkommen til Solsisters YouTube-kanal. Sol, måne, stjerne skulle jeg til at sige. Sol, måne, ascendant, Venus, North Node. Velkommen til. Du er ved at gøre op med noget lusk. Det kan godt være sådan en rimelig voldsom tavremoment for dig lige i øjeblikket. Der er rigtig meget i tiden. Omkring sommeren her, altså jo med følelser, familier og den slags moderbindinger, moderroller, indre barn. Men i hvert fald er Merkur lige sådan inden og vende, og det betyder bare, at det er noget, vi virkelig opfatter, og noget, vi faktisk også taler ret meget om i øjeblikket. Men lad os se her. For jomfruen. Velkommen til læsningen. Jeg er super glad for, at du følger med. Det er vildt dejligt og sjovt, synes jeg. Det kan være, der er en af jer, der klør meget læsen, som har allergi. Jeg stiller ind på, snart så er du gud og hver mand. Altså dem, der stiller ind på denne her kanal, kan jeg stille ind på. Det vil sige, det kan jo være endda en cross-watcher, som slet ikke har noget som helst jomfru i sit horoskop, men som bare er nysgerrig på jomfruen, og det kan man godt forstå. Lad os se. Tag, hvad der resonerer, lad resten ligge. Det er en fællesfri læsning. Den bliver mere uddybet i den extended. Det link kan man klikke på nedenunder, og så kommer man på Gumroad. Får man så en yderligere læsning oven på denne her læsning med et nyt sæt kort, for ligesom at få endnu mere forståelse for, hvad er det egentlig for noget, der bliver sagt i den her læsning. Den koster 111 kroner. Ellers er man velkommen til at tage kontakt. Jeg laver faktisk private læsninger. Og der er halv pris, hvis man er YouTube-subscriber. Det er et kaldtilbud. Men lad os se for jomfruen nu her. Jeg får lidt trykken fra brystet og en eller anden fornemmelse af sådan noget skalddyr. Det kan være, at du lige har været ude og spise skalddyr. Det kan være, at du lugter af skalddyr på fingrene. Jeg har ikke selv spist det. Men det er i hvert fald bare lige for at konfirmere og sige, hej, vi ved godt, at du er derude til dig der. Der er en eller anden healingsproces i øjeblikket. Muligvis en healingsproces, som du sådan kvier dig lidt for. Når du har ikke rigtig helt specielt meget lyst til at gå ind i den, eller du er ikke helt klar på, hvor voldsomt den her healingsproces i virkeligheden vil være. Det kan være, andre mennesker har sagt til dig, at du burde gå til healing. Det kan også være, at du har svært ved at stå helt frem og stå i dit eget lys. Bange for ligesom at stjæle scenen for andre. Der er en helt ny muligvis er du sanger. Der er en helt ny bevidsthed i gang. Inden i dig, men muligvis også rundt om dig. Og selvom at du prøver lidt at undgå det, så sker det alligevel, det jeg får at vide. Du har på et eller andet tidspunkt sagt, jamen det vil jeg godt, eller det kan jeg godt, eller du har lavet en eller anden aftale med universet, og denne her proces er sat i gang. Det er en god proces, det er en dejlig proces, vi arbejder kun udelukkende med lys på denne her kanal. Alt andet, eller fra, og sådan er det. Det er en længe ventet længsel, får jeg at vide, som nu kommer hen imod dig. Det er en visdom, det er en indsigt eller en person, som kan bringe dig visdom eller indsigt, som er på vej hen til dig nu. Det kan være, at grunden til, at The Star kom ud på hovedet, er, at du har fattet det. Du kan mærke, at der er et eller andet, der trækker eller henvender sig til dig. Men du har ikke ligesom fået skabt et rum, en bedestol, et alter, et eller andet endnu, fordi du ved faktisk ikke helt præcist endnu, hvad det er. Men muligvis har du haft sådan en nysgerrighed på det,
hen sådan siden foråret, og muligvis er du sådan langsom ved at lade det gro, fordi, og du har egentlig lyst til at tage mere og mere sådan ansvar for det, af det jeg får at vide. Jeg håber, det giver mening. Det kan sagtens være noget buddhisme. Lad os se her. Jompo, dine bevidste tanker. Ja, altså jeg kan virkelig mærke, at mit hjerte gør nærmest sådan lidt ondt. Altså som om, at det har ikke plads nok inde i kammeret. Og jo mere jeg udtrykker mig og taler, min stemme får hjertet til at resonere. Det vil sige, at der er et eller andet rigtig godt i at bruge sin stemme, i at tale sin sandhed, tale hjertesprog. Vær opmærksom på, hvornår at man resonerer nede i kassen her til healing og helse for sig selv. Det var muligvis til en specifik, der skulle høre det her. Hej, jomfru. Bevidste tanker i øjeblikket. Ten of emotions, ja, lige præcis. Altså, det her, man virkelig gerne vil. Man vil gerne bidrage til en større fællesskab. Man vil gerne bidrage til en større helhed. Man vil gerne være med til at løfte jordens energi og puls. Man er klar på at rense sig selv af, også selvom at det i så fald skulle være rigtig svært. Og man er sådan rigtig, rigtig åben over for at bryde igennem, sadle op, gå med den. Det er som om du har sådan den stjerne der, den sådan guider, når du har en rigtig kraftig ledestjerne, og den kunne sagtens handle om community og spirituality på en eller anden måde. Og du skal ikke holde dig tilbage, du skal ikke holde igen. Altså, du er blevet lidt dårlig inden i dit ubevidste. Du er sådan, det har arbejdet med det, jeg har arbejdet rigtig, rigtig meget med det og sådan noget. Der mangler altså lige lidt at arbejde på. Vi kan godt, vi går ind og kigger på det mere i extended. Du ved udmærket sikkert godt selv, hvad det er. Men nogle gange kan man sige sådan, men jeg er så veluddannet, eller jeg er så spirituel, eller jeg bare smadrer bevidst. Men så... Det er som om, at du hviler lidt på laurbærrene. Der er ligesom noget, du ikke vil give slip på. Der er noget, du ikke vil give til andre. Så det kan man lige gå ind og kigge på. Jeg bliver lidt nosy, nu kan jeg godt mærke, at jeg bliver skæret. Nå, hvad er der lige sket her for nylig? Jeg får også rigtig meget ind omkring sådan noget drømmevirksomhed. For mange her. Jo, hvad er der sket? Man skal sige ja tak til de åndelige guider, der melder sig af det, jeg får ved. Også selvom at den falder uden for kategori. Jeg har en følelse af, at der er rigtig mange åndelige guider, der har prøvet at tage kontakt til dem. Altså muligvis er du bange for dem, fordi du er bange for afdøden. Så opsøg en klaverjant, der kan tale med afdøde og få det afmystificeret i hvert fald. Det kan også være, at du bare har evner til at snakke med afdøde. Det kan netop også være fugle eller naturvæsener, som gerne vil i kontakt med dig, men hvor du har det sådan... Nej, du er ikke et lysvæsen, eller nej, du ligner en alien. Altså, der er en eller anden form for, hvis jeg må være så fri, altså spirituel racisme kørende lige med det. Det er måske lidt hårdt at sige, men det er sådan, der er altså nogen, der virkelig banker på, som godt vil hjælpe dig. Og det, du bremser lidt din egen healing og din egen sådan fuldstændig unikhed ved at være så strømlignet. Jeg får næsten sådan lidt ondt i lænden her bag i. Det må være til en specifik anden. Muligvis er du faldet på cykel. Jeg ser i hvert fald et støttehjul. Eller hvad hedder sådan et støtteben. Ja, jeg får ligesom at vide, at det sådan kalder ind, jomfru. Det kan godt være, at denne her måneds jomfrulæsning er piker helt vildt.
at der er mange jomfruer lige nu, der måske vågner op og tager afsked med deres tidligere community. Det kan også være sådan nogle ting der. Ved ikke, det er helt rambling. Jeg kanaliserer mere, end jeg læser, kan I høre. Så lad os se, hvad der sker. Det er meget spændende lige nu. Altså, det er som om, at jomfruen lige skal finde ud af, at man også selv har de her evner, og man selv er spirituelt guidet. Så vil der er ordentligt junk. Der er et nyt, stort, fedt kapitel at gå ind i. Lad os se, hvad det handler om. Og komme over på en mere rolig side. Becoming the Empress, lige præcis. Ud af hermit mode. Ud af din gamle sorg. Ud af din en eller anden form for romantiske indbildning af, hvem der er et match, og hvem der ikke er et match. Jeg føler meget, at din energi ændrer sig lige nu, jomfru. Altså, som i virkelig meget. Der er den her meget stedige beslutsomhed. Den her stedige, sådan muligvis endda lidt manipulerende måde at gøre på, at der er en eller anden form for autoritet eller magt, som du lige skal være lidt opmærksom på, fordi den får dig ikke til at blomstre. Der er et eller andet, som du er afhængig af, om det er nogle ansvarsområder, eller om det er nogle relationer eller nogle ressourcer. Det skal du lige tjekke op. Der er det her med sådan noget equal give and take. Du skal give noget mere. Du skal give noget mere, fordi du bremser simpelthen for din egen færd lige nu. Harsh truth, sorry, men du kan tage det. Dit hjerte vokser, altså i stedet for at gå og have ondt i brystkassen, så lad dem vokse, altså åben op, altså it's only love, give it away. Tak. Der er så vældig meget inspiration, der er så vældig, vældig meget kærlighed, lys og guddommelige farvespektral her, som vi ikke gerne vil være med. Altså, muligvis har du lukket af for det, fordi du føler dig tynget af det og bange for det, men det er altså en del af processen. Muligvis endda noget, du vil kunne komme til at tjene penge på sigt, hvis du får åbnet op for den rigdom af vækst på alt. Så det kan sagtens være, at det netop er naturguider, at du faktisk kan høre guleroden der, når du tager den på tallerkenen. Det er alt sammen energi, det er alt sammen liv. Det er som om, at du begynder at kunne se sådan nogle energi-traits eller sådan. Eller i hvert fald mærke i hjertet. Du skal ikke holde tilbage. Træk vejret. Du skal også blive bedre til at trække vejret, jomfru. Kom. Ja. Og så tal det ud. Når du ser det, tal det ud. Stå selv af det, jeg får at vide. Ikke? Helt mørkt er den der. The ugly truth. Det kan være, at du kommer ind i en periode, hvor at der vil være rigtig, rigtig meget sort-hvid kommunikation. Altså, hvor det er sådan noget right and wrong. Og det er netop lige præcis de der debatter, eller den der tone, som du måske skal prøve at gøre op med. Der er en eller anden måde, hvorpå du tidligere har kommunikeret, som har manglet en eller anden refleksion. Muligvis endda noget omsorg. Om det så er for dig selv eller for andre, men det er virkelig sådan noget. Lad omsorgen gro, får jeg at vide. Ja, altså det her med sådan, der er et eller andet med det der tema med sort-hvid, og det der med den perfekte, det der med at være lidt en isdronning, det der med at være lidt for firkantet, det der, det er sådan en periode, du muligvis vil blive mødt med. Måske er det en person, som du ved, hvem er, når jeg sidder og siger det her. Der er den her battle, der er den her friktion imellem dig og det her individ. Der vil komme til at være rigtig, rigtig meget kommunikation. Det kommer til at gå hurtigt. Det er meget sort-hvidt, det er meget kontant. Det kan muligvis endda være noget, som du synes, der er spændende, som er sådan noget, der interesserer dig. Det kan være, det er et lufttegn.
Hvordan har du det? Jomfru. Hvordan har du det i den her situation? I disse situationer? Du er lidt måbne, du er lidt af, at måske har du godt vidst, at den her kommunikation ligesom altså ville komme, eller også har den simpelthen rystet dig så meget, at denne her søster viste tænder, eller hvad det er for noget. Men det er i hvert fald, du er sådan, wow, skete det der lige. Og du har sådan virkelig lyst til at trække dig gevaldigt meget væk fra scenariet. Du har lyst til sådan at gå i sådan en silent retreat. Altså fordi ellers så vil du bange for, at du vil komme til at sige noget, som du ikke kunne tage ansvar for. Eller noget, du ikke ved noget om lige fra. Men der er det der hold ved det. Godt være, at du ikke ved decideret noget om det, men hvis det er en intuitiv fornemmelse, så må man også prøve at sige det, prøv at vide. Der er noget omkring din dagdrømme, din intuition, som du tror er illusion. Og altså, at, som om at det er dårligt at dagdrømme. Dagdrømmen viser dig ret meget sådan din wish fulfillment. Der er sådan en helt ny regnbueagtig næring til dig, som du virkelig bliver bedt om at åbne op for. Eller kondensere fuldstændig ned sort-hvidt. Altså få det skrevet ned, alt det der. Det kan også være, det, at du har oplevet alle de her ting, det har rystet dig, du har været igennem sådan en eller anden vild transformation. I stedet for at gå og koge ud over det alene, skrive det ned, skrive en kronik omkring det, skrive en bog omkring det, få det ned sort på hvidt, være sådan virkelig fokuseret på at få det her kanaliseret ud, altså få tænkt det ud. Jeg håber, det giver mening. Lige nu kan jeg ikke huske, hvad jeg sagde for 2 minutter siden, så sådan er det nogle gange. Men der vil i hvert fald blive gydt olie på vandet. Det vil være smooth, at der vil også være en eller anden tendens inden i dig om at være sådan lidt smooth talker. Muligvis føler du sådan, at du snakker folk efter munden. Men du er ved at opleve, at det er nogle cirkler, altså noget, du har gjort, og altså du er også ved at opdage, hvad det er, du har vundet ved det i dit community. Og muligvis er det noget af det, som har gjort dig lidt doven. Så lad os lige se. Hviler på laverbærerne der. Nå, okay, men det kan også være, at du producerer en masse ting, som er guddommeligt guidet. Og at du bare aldrig har krediteret din indflydelse, kan man sige. Så er det altså, at dit guide-net er sådan, banker lidt på og siger sådan, hey, kan du ikke begynde at fortælle om os? Du er ikke en lunatik, der er flere derude på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvad det er. Godt, lad os se de andre. Hvad siger omgivelserne til dig i øjeblikket? Hvad går de og tænker? Hvad har de for en indflydelse? The Wheel of Fortune, lige præcis, ikke også? Der er Saturn, karma rundt, og muligvis vil du se nogen, der virkelig får smæk af karma i øjeblikket, eller nogen, der virkelig ascenderer og stikker helt af fra dig, altså som bare bliver netop taget fra fattig kold til stardom i løbet af altså, få enkelte timer. Det kan være, at du vil opleve at være lidt jaloux for deres transition. Muligvis er det fordi, at de har husket at takke deres åndelige inspiration. Jeg ved det ikke, men jeg føler, at af en eller anden årsag, der er nogle af dine guider, som lige sådan godt vil irettesætte dig lidt. Jomfru, du må selv vide, hvad det handler om. Lad mig endelig, hvis du har lyst, så vil det være dejligt, hvis du deler det med mig eventuelt på privaten. Men der er som om, at det er sådan, hey, hallo. De andre af dine omgivelser er i hvert fald ved at skrive et nyt kapitel. Håb og frygt er. Ja, at du selv mister gnisten. At du selv er udbrændt. At de stikker af fra dig. At det bliver de vilde heste, det vilde ridt.
Men altså, jeg får hele tiden at vide, at vi er et stort hele, vi er en sammenhæng, vi hænger sammen, vi, du og jeg, får jeg at vide. Det kan også være, at det er en afdød partner, som du har, eller en person, som du har været rigtig, rigtig tæt med, som er gået bort over på den anden side, men som støtter og vejleder dig rigtig meget her på jorden nu, altså som virkelig, virkelig guider dig. Altså, og som løber for dig, eller hvad man siger, som løber for dig, som rytter alle mulige obstacles af vejen, muligvis et ildtegn. Og den der, du ved godt, jeg er her. Jeg så at sige det højt. Altså, der er et eller andet der. Ja. Tak. Det er bare kærlighed, ikke også? Der er hurtig kommunikation. Der er igen altså et nyt kapitel, det her med at gå ind i en større helhed. Muligvis igen altså ved at dele de her tanker med, muligvis på engelsk, altså... Og virkelig hengive dig til det, du får at vide, altså fra din støtteguider, fra din afdøde. Hvis det er dig med det der afdøde kontakt, så er det i hvert fald altså noget med en skole, et mediumship-ophold i England, der vil være rigtig godt. For der kan du rigtig hengive dig og være tryg, og der kan du bare lade alle informationerne vælte ud i virkelig ordnet. Altså du kan prøve at hengive dig til den ekstase. Det er muligvis, fordi du har evner til at være sådan et transmedie. Det var bare det, jeg ville sige. Hej også. Og så tager vi den i extended. Der er ret meget det her med for jomfruen lige nu. Altså at forlade en situation eller en måde. Altså det etablerede. Ligesom være villig til for en stund måske bare at vende ryggen. Altså at stå igennem denne her nye, mere udtalte tid, for jeg ligesom at vide. Så jeg håber, det giver mening for dig. Nu tager jeg den her i extended, fordi jeg er da blevet helt nysgerrig. Tak, jomfru, fordi at du stillede ind sammen med mig. Jeg håber selvfølgelig, at det har resoneret. Lad mig det endelig vide. Det holder jo energien oppe på kanalen og får feedback. Så ha' det godt derude. Hej.